Ja, på lyd og lys. Hvad er det? Jamen, det var at sætte lyd og lys op. Så ja, det var at sætte mange ledninger. Så. Vi satte lyd op her i går, hvor vi brugte 2-3 timer på det. Hvor vi skulle først sætte det op, og så skulle vi koble det til. Og så skulle det op på sådan en pult, så man kunne styre lyset via pulten. Og her i dag der har vi så fået lyd ind, hvor det har været samme princip. Så jeg valgte det, fordi jeg synes, det var spændende, og måske fortsætte med måske videre uddannelse. Ja, altså jeg har aldrig prøvet kræfter med hverken lyd eller lys, så jeg tænkte, det kunne være spændende at prøve og se, hvad det er for noget. Det er stressende. Altså, nu har det ikke været så stresset endnu, men jeg tror, det bliver på det første i dag, jeg tror, det er sådan det første dag, hvor jeg kan mærke, at det bliver stressende, fordi at igennem hele dagen skal vi ligesom øve det, og nu står både mig og Line for, at det er de rigtige skuespillere, der får de rigtige mikrofoner på, og der tror jeg, at de bliver rigtig stresset under selve opvisningen, fordi vi skal sørge for, at der hverken går noget galt, også at det bliver de rigtige, der får de rigtige mikrofoner på. Så skal vi også bruge røgbomben. Ja, røgbomben. Vi skal sørge for, at der bliver sgu røg ud på scenen ja, på det rigtige tidspunkt. Så jeg tror, det bliver lidt hektisk, når det hele spiller, men det er fedt nok.